Jeg hedder Laurits. Jeg kommer fra Erhvervsakademiet. Læser til multimediedesigner. Sara. Jeg læser oplevelsesøkonomi på Aarhus Universitet. Kandidatuddannelse. Jeg er egentlig kommet, fordi jeg gerne vil have alle 6 workshops. Det er så en del af en praktik, noget iværksætterpraktik, jeg har kørende. Hvor jeg har min egen virksomhed, reklamebureau. Så det er egentlig bare for at lære sådan de mest basale ting omkring det at være iværksætter. Jeg er her i dag, fordi jeg læste om det inde på Studentervæksthusets egen hjemmeside, og så synes jeg, at der er så mange spændende workshops, og den her den passer rigtig godt til, hvor vi er henne lige nu med vores projekt på studiet også. Fordi at overskriften var fra idé til koncept, og så det med bæredygtighed, synes jeg også er enormt spændende. Så har jeg hørt lidt om før, hvad World Perfect laver, og det tænkte jeg, det kunne være rigtig spændende at høre mere om det. Jeg har jo lært lidt om bæredygtighed, men der er nogle vigtige elementer, der bliver belyst. Lidt både og. Jeg håber, at det kunne handle lidt mere om, altså det er jo ikke slut endnu, men at det kunne handle lidt mere om, hvordan vi kommer fra idé til koncept, og ikke, altså det er mere sådan, hvordan man laver bæredygtighed, og hvad det er for fokus, og hvad bæredygtighed betyder, men det synes jeg også er spændende, så det er egentlig ikke fordi, jeg sådan, synes, at jeg er skuffet på den måde, men savner lidt mere det som overskriften ligesom fodrede lidt med, at det var fra idé til koncept. Altså nu har jeg kun været i gang i 4 måneder cirka, så det er lidt svært at sige. Men det er ikke nemt, tror jeg ikke. Jeg synes, det er vigtigt, at de elementer, der bliver med i at skulle starte selv, at de bliver belyst, og det er gratis. Det er et almindeligt godt initiativ, det her. Ja, det tror jeg lidt, jeg har. Faktisk, fordi at vi jo på sidste semester havde et fag, der hedder entrepreneurship, hvor vi jo arbejdede rigtig meget med det selv, og skulle prøve at være iværksætter selv, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, og jeg har jo selv nogle idéer, som jeg går og tænker med, og sådan noget, så det er fedt at komme til sådan noget her, og få lidt inspiration til det også. Finde ud af, om det er noget, jeg vil, eller hvordan det vil. Men det er en lille iværksætter indimellem, men den skal stadig lige vokse lidt mere, før den springer ud.